Jeg vil tale om jordskælvet i 2010 i Haiti, og hvorfor det fik så store konsekvenser. Jeg vil gå ind på økonomiens rolle, og hvordan de kunne have garderet sig mod det, hvilke muligheder de havde haft. Wegener, han var en tysk naturforsker, der fremsatte den første teori om den her pladetektonik, vi har fundet ud af i dag. Wegener, han mente, at kunne se, eller lignede, at Sydafrika og Afrika, de havde hængt sammen, og der var noget liv på de her to kyster, der mindede om hinanden. Derfor mente han, at nu kontinenten de flød, ligesom isbjerge på et basaltisk hav. Senere har man så fundet ud af, at det er litosfærens bevægelser, der er skyld i, at de her kontinenter de bevæger sig, som i dag er den her pladetektoniske teori. Så vil jeg i samme fag, der vil jeg komme ind på en komparativ metode, og jeg vil have et samfundsøkonomisk syn. Grunden til, at jordskælvet ramte i 2010, det var på grund af en transformet pladegrænse mellem den karibiske og nordamerikanske plade. Når der er en transformet pladegrænse, så vil det sige, at de lider sig op hinanden, i stedet for at gå ned under hinanden, eller der vil skabe en spredningszone. Når de bevæger sig op ad hinanden, så vil der skabe en spænding, og når den her spænding bliver for stor, så vil der blive udløst en forskydning, som man så i Haiti. På grund af, at de ligger i den her bladegrænse, så er Haiti en hot zone, men det er ikke her, man ser det kraftigste jordskælv, da forkastningerne mellem de her to plader, de ikke er langt fra hinanden, og de har nogenlunde samme hastighed i deres bevægelse. Da katastrofen skete, der havde Haiti brug for meget hjælp, men på grund af en lille lufthavn, hvor der kun kunne være 4 fly ad gangen, der var det begrænset, hvor meget man kunne hjælpe dem. Og samtidig der havde lidt en lovløshed i gaderne, hvor der ikke rigtig var nogen regler mere. Hvis man ser på jordskælvet, så er 7,0 på Richterskalaen, det er ikke et af de kraftigste jordskælv, der er set. Og i Japan, hvis vi skal sammenligne med dem, der ses ofte jordskælv, der ses jordskælv på 7 på Richterskalaen, der ikke har de samme følger og konsekvenser. Haiti, det er det fattigste land på den vestlige halvkugle, og deres BNP på det er på 790 USD per capita, og det vil sige, at de cirka har lidt over $2 om dagen per indbygger, hvilket er rigtig, rigtig let, mens Japan de har 34.670 USD per capita, og det er også et forholdsvis rigt land. Grundet af, at de har den her økonomi, der er bedre end til Haitis, der kan de bygge deres bygninger i solidt materiale. De ved, hvordan man kan ligesom gardere sig mod det her jordskælv ved at have nogle specielle materialer, der kan absorbere for det første rystelserne, og hvis det skulle ske, så er de konstrueret sådan, at de kan falde ned på en bestemt måde, der gør, at chancen for at overleve er bedre. Og derudover har de også nogle bygningsreglementer, der gør, at borgerne ved, hvad de skal gøre, når der sker et jordskælv. Og der er også en ekspert, eller geolog, der siger, eller Kjeld Hauge, han siger, at det er bygningerne, der dræber, ikke jordskælvet. Og det er ligesom med til at understøtte den her vigtighed i at have en økonomi, eller en god økonomi, der kan forbedre husenes tilstand. Så nu kan man komme ind på det her med muligheder. Selvfølgelig havde Haiti den her økonomi, der kunne sikre materiel mod de her ødelæggelser, der er sket. Så hvis man skulle snakke om en måde eller en mulighed for Haiti, for ligesom at have undgået den katastrofe, kan man komme ind på jordskælvsforudsigelser. Når man ser på jordskælvsforudsigelser, så handler det meget om at finde det punkt, det rammer, det tidspunkt og den størrelse. Og når man har fundet det, så kan man ligesom drage den her samfundsnyttige nytte fra de her beregninger, man har lavet. Problemet er så bare, at man ikke har en metode, der er 100% sikker. Den ene metode hedder dilatation. Det går ud på, at man har et materiale, og når det bliver udsat for et vist tryk, så vil det selvfølgelig presse sig sammen. Dog er det så, når der kommer til et større tryk, det skal være et bestemt tryk, så vil materialet, den vil omleje dens partikler, altså det vil danne nogle nye sammensætninger, og det vil gøre, at den udvider sig igen. Dog vil den så, når den bliver udsat for et rigtig stort tryk, ligesom vi så med den transforme zone, så vil den her spænding, den vil blive for stor, og der vil ske en forkastning. Det er den første. Den anden metode er, at man så kan se på spikerne, der er i jorden, og dens koncentration. Når de her spiker de vil ændre sig, så kan man gå ned og måle på deres koncentration, og når de ændrer sig, så kan man se, at ligesom spændingen eller trykket det ændrer sig. Og derfra kan man så lave nogle målinger, der skal kunne forudsige, hvornår det her jordskælv nogenlunde komme. Men den er altså heller ikke, den er ikke 100% sikker. Der er også ny viden inden for området. For eksempel er Japan i gang med at lave bygninger, der skal stå på nogle vandhuller, fordi vandet det kan være med til at absorbere de her rystelser, der sker.
Hvis man skal drage en konklusion på, hvorfor det fik så store følger, så er der selvfølgelig, at det kom meget uventet. Men det største aspekt, eller største grund til, at det fik så store følger, det var den her økonomiske aspekt eller rolle. At de ikke havde pengene til at kunne få til at bygge de her huse i solide materialer. Ikke havde nogen rigtig strategi over for, hvad de skulle gøre, når jordskælvet kom. Ja, så det er egentlig økonomien, hvis man skal pege på noget, der er der, hvor de skal forbedre sig for at have en mulighed for at sikre sig mod det i fremtiden.